Hallo YouTube. Så kører vi bare videre på episode 3. Dan, jeg synes, din mic, den skarter sådan lidt. Ja, det gør de nu. Vil I lige se en bok? Kom herhen. Kevin, Hvor er I? kig her. Kom hen til mig. Begge to. Der er et lille fag her. Hvor? Prøv at komme hen. Kig ned i hullet. Ja, og Der er et lille bok på serveren. hvorfor? Prøv at se, der er blæksprutter. Ja, det er bare fordi, de blev skyllet ind til land. Det er ikke nogen bug. Og jeg vil have deres, dem der, som man kan farve uld med. Okay. Jeg har allerede, Du har allerede... okay, ikke nu. Hvad? Du ikke bomber, kan du bare sige du. Har vent lige 2 sekunder, der er en, der skriver. Er det Nico? Ja, det er Lasse. Ja. Var det noget, Mikkel han gør det der? Han gør hvad? Det var på grund af, at han ikke måtte være med i vores video, så sidder han og optager sammen med Lasse. Jamen, det er bare Lasse, han har jo fået sin station, og han har sagt, at lige snart han fik sin nye station, så begynder han at screame alle de games, han spiller. Danny, Hvad? her, jeg har lige noget mad til dig. Jeg har også givet noget til Nikolaj. Hvordan kan du vide, det var en HP? Spørg bare. Alle HP har står til sådan, så er det mærkeligt, udopstegnagtigt noget. Hvad så hvis det... LOL! Jeg skal have alle mine items. Ja, Jeg synes sgu, der kommer mange drab i den her side. Nico, prøv lige at I sige den noget. her... Nå, okay, nu kan jeg godt Hej. høre dig lige før, det kunne jeg ikke høre det over Skype. Det er alle tingene herinde. Ja, jeg kommer nu. Hvad fanden er det for nogle lukker, så er det sådan store render med, mand. Det skulle da... Det skulle da... Owner items. Hey, det er ikke min kylling. Det var den, jeg gav dig. Nå ja. Kylling! Fanden er du på hele så meget derhen? Ja, jeg har lige været dernede ved ham. Vi skal gå lidt mere sammen i den her video. Jeg tror, det synes, det er lidt kedeligt. At vi alle er sammen. At vi hele tiden går væk fra hinanden. Så jeg går bare ved siden af Danny. Ej. Hey YouTube, hvis I synes, at det er kedeligt, at vi går meget spredt, så skriv det venligst i kommentaren. Hold venner med at lave et håndtag. Du kunne slå på den blok, jeg huggede på. Du kunne bare flytte dig. Nu sætter du mig også halvt i stok, mand. Den venner nu må lave et Et håndtag. håndtag. Ja. En cobblestone i bunden og sådan en stik ovenpå. Kevin? Var det det? Ja. Og jeg er god. Ja. Så nu demonstrationen færdig. Nu er den sidste ting kommet på plads. Ja, du har lavet en håndtag som en mikrofon. Det er så dumt lavet. Ja. For det ser mega dumt. Dumt lavet. Det er sgu... Danny, hvor ramte du hen? Et sted. Så skal vi lige bruge noget af det der. Nummer 3. Hey, lad være med at tage mine ting. Det er min. Du kan ikke sige det, at det var din. Ikke øksen. Nej, fordi da mig og Kevin var herinde i den sidste episode sammen, der lagde jeg 2 ting der. Hvor så min Den økse? anden, Jeg den havde jeg haft havde en taget. økse i den kiste lige før. Jeg havde lagt den her kylling og en økse i. Den, du siger sådan en mærkelig skræt-lyd. Ja. Ligesom om dit headset det ikke er ordentligt sat i. Jeg kan høre dobbelt mig. Ja. Det er jo klart, de sidder lige ved siden af hinanden. Det er jo ikke særlig svært at høre. Og forstå. Jeg er næsten landskab lige nu. Fordi der går... Nej. Shit, men du er umuligt at få noget ud af gris, mand. Det er nok derfor, der er så mange af dem. Ah.
Så giv jo noget, gris. Kan de gider ikke give noget, hvis du ikke beder pænt Tak. om det. Okay, spider. Får du ondt til en spider? Nej, Danny. men tæt på. Jeg havde ikke set den. Hvad er det? Danny, må jeg lige Og teste så giver den ikke noget, jeg kommer spændt. ud i vandet? Jeg vil bare prøve at se, om det virker. Hvad prøver du på? Når du vil eksplodere det. Det virker ikke. Nej, man kan eksplodere sig selv. Hvis Havde han man lavet vil. TNT? Nej, det var ikke. Det var hvad? Det var til. Nej, du skal ikke bruge Det var 51. 51, det skulle Det er jeg til at se. Ild, det Ikke er... TNT. Ja, Nej, okay. kom Ja, her. skal man komme Se det i ud. mit texture pack. 51. Ja, Du okay, har det er selv. ild. Det var heldigt. Han er en spider. Danny, du så det der med, at jeg skulle skaffe mad. Hvis jeg skal skaffe mad, så skal jeg lave svær til mig. En ordentlig svær. Skal du væk, din dumme æderkop? Jeg går seriøst rundt med et træsvær lige nu. Bad boy. Jeg tror du, jeg... Du giver jo ikke noget, nogle sten. Det eneste, du hugger dit til dig selv. Så lige præcis. Hey, YouTube, synes egentlig, vi skulle lave sådan en, hvor vi tager Star Wars texture pack på, og så leger Star Wars. Jeg gider ikke. Danny, du er ikke YouTube. Det vil jeg. Det var mig, Kevin. Så jeg gider. Eller det der Mind of Jeg Duty. magter ikke til at downloade. Ja, Man of Duty, det skal vi sgu da så meget på. Det kan godt være. En dårlig. Fint nok. No problem. Helt okay. Sødfis. Det har jeg fået at vide i alle episoder indtil videre. Ja. Stort set. Ikke alle. Jo. Etteren, der er næsten i slutningen. Nå ja. Toeren. Og så nu er jeg i treeren, Nej, mand. virkelig. Jeg har Nå, det fundet grundet Leva. min, gør du ikke? Nå. Hvor fanden er du så? Nej. Rundet min. Og lava her nu. Yes! Det var only lava, mand. Og så falder jeg ned i det. Du flammede op. Der står du Jeg står bare der. Hør det YouTube. Danny kan læse. Danny kan læse. Det er noget helt nyt. Jeg har lige lavet en lille sø. Mhm. Lille sø. Wow, vi er også bare bange for din lille sø. Lært hvad? Danny, det var der lærte ja. Det der, du ved. Nej, jeg Men ved det det faktisk der, ikke. om det der. Det ved du jo godt. Nej. Jeg giver dig lov til at vide det. Jeg forstår ikke helt. Så tig stille. Nej, han er Danny, lidt svær at forstå. Han hvorfor mumler tager lidt. du ikke også det der oven 3D? Det kunne sgu da være mega fedt. Fordi du ikke gider spille LOL med mig. Læk. Hvorfor? Jo, jeg vil. Jo, jeg ved det. Lad du være med at sige det. Vi kunne både smide den på Jeg ved godt, det er ikke YouTube til Minecraft, det gør. og oven 3D. Man kan faktisk godt bruge til Minecraft. Ja. Ja, men vi skulle bruge en 3D til LOL. Halvøm, der er et eller andet, der skal gå ud og skaffe Jeg håber, du uld. kan finde hjem. Altså, jeg render i sådan et eller andet. Det gjorde jeg. Det håber jeg. Ellers må du dø. Hey, det snød du der, Nico. Det er snød. Og hvad så? Så skulle du lade være med at gå derud. Næste gang godt det bliver svært. Det var strandet. Du teleporter mig hen til dig. Der står lige der i chatten. At var du spawn. teleporterer mig hen til mig.
Så, Ja, nu er der gået 10 men minutter. det var Alle sammen sporen. hen Du sagde, jeg til skulle lade være med at gå hen i sporen, efter jeg var Telefon død. eller... Med den grønne telefon. Jo. Hallo, vi skal lige have gjort noget mere Det her. var slut for Den, du må ikke stå om på. episode 3. Hvad? Vent, Farvel. Danny. Nu kan du sige farvel. Hvis jeg...